Dags, og velkommen til Ask Me, drenge. Det bliver jo selvfølgelig vores første video, og jeg svarer på de spørgsmål, som der er blevet stillet til mig. Det er ikke fordi, at der er så mange spørgsmål, men nu svarer jeg på dem, som der nu er der. Det er på YouTube, de er for det meste, og så kommer der nogle på Steam også en gang imellem. Og det første er, hvorfor jeg ikke giver min Skype ud. Og der er også rigtig mange, som spørger om, hvorfor jeg ikke giver den ud. Det er simpelthen fordi for en år siden, halvt år siden, skal vi sige. Så. Det gik det simpelthen galt. Jeg havde 60 venner på Skype, og halvdelen af dem, de ringede til mig konstant. Og jeg sagde til dem, gider ikke lade være med at ringe til mig hele tiden. Skriv i det mindste, skriv, hej, må jeg gerne ringe til dig. Og så kunne jeg så svare nej eller ja. Og det var også irriterende, hver gang jeg skrev nej, så kom der altid en spørgsmål, hvorfor? Og det var også fint nok, at I gerne vil vide det, men det hjælper ikke noget med, at man gør det hver eneste dag. Hvorfor? Og så engang imellem snakker jeg så med dem, og alle de der ting, så til sidst så gad jeg simpelthen ikke mere. Det var også en anden ting, som blev rigtig irriteret over, det var, at må jeg ringe? Og så hvis jeg ikke svarede, jamen så ringede de op alligevel. Det var simpelthen så belastende, og så alle de der samtaler, og det, en af mine kammerater, de lavede sådan en, hvor han ringede til dem. Han ringede til alle sine kammerater, og så til mig. Og så åbnede den, og det skete 2-3 gange om dagen. Det var edderbakkende provokerende, mand. Det er derfor, jeg ikke giver min Skype ud, simpelthen. Det er derfor, jeg kun giver min Steam ud, og det er... nu skal jeg lige huske det der. Det ved I. Det finder jeg lige ud, det står i beskrivelsen, når jeg propper det på. Jeg giver kun min Steam ud, så er der også rigtig, rigtig mange, som bliver sure, ked af det. Når det er også... En spørgsmål, kan man sige, hvor der er rigtig mange, som der skriver til mig, om jeg gider at spille sammen med dem. Left 4 Dead eller sådan noget. Og det siger jeg også tit og ofte nej til, fordi jeg har simpelthen sådan en travl. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde, og klokken den er 3 lige nu. Og så er jeg simpelthen totalt bumpet. Så det er også derfor, jeg ikke spiller Left 4 Dead og Team Fortress og alle de der ting. Tror jeg ikke, der er flere spørgsmål. Lad mig lige kigge. I kan stille nogle spørgsmål. Jo, og så er der mange, som spørger mig om, hvad jeg arbejder med. Og det jeg arbejder nu med computer. Jeg laver trøje med at sætte mærke på trøjen. Klistermærker og sådan nogle ting, hvor jeg beskærer billeder. Hvor en ansigt er sådan noget, hvad hedder det, Illustrator. Det arbejder jeg rigtig meget med. Pisse dyr på krop. Jeg ville gerne have haft det selv, men i hvert fald, så det var tre spørgsmål, som jeg lige har svaret på. Og så er der også, er der mere? Nej, det tror jeg ikke, der er. Hvis I gerne vil vide mere, så må I lige skrive på YouTube. Og det kan godt være, at jeg svarer på YouTube, hvor I stiller en spørgsmål, så svarer jeg. Og så går der lige 4-5 dage, og så laver jeg en Ask Me 2, hvor jeg svarer på spørgsmål, men det er for, at alle ved det. Fordi der er måske andre, som der har samme spørgsmål, så kan man jo så se videoen. Jeg tror faktisk ikke, der var mere. I må i hvert fald have en pragtfuld dag. Jeg tror nok, jeg begynder at lave en gameplay lige om lidt med The Walking Dead, og det er jeg også rigtig glad for, at I gider at se den. Der er 7, der har set den i dag, og jeg satte den på her klokken 10. Det er selvfølgelig ikke frygteligt mange, men det er alligevel noget. Tak for det. I hvert fald, så må I have en dejlig dag. Se sammen.